Vi er også parat til at levere våben, og det er derfor, vi har bedt jer om at komme her nu. Vi skal hjælpe Ukraine og den ukrainske befolkning med alt, hvad vi kan, og det haster. Derfor sender vi humanitær hjælp til Ukraine, vi støtter nabolandene til Ukraine, og vi åbner døren for ukrainere, som flygter fra krigen. Præsident Zelensky og det ukrainske folk kæmper i de her dage en brutal kamp for deres land og for deres frihed. Vi har set, hvordan også helt almindelige mennesker nu gør sig klar til at bekæmpe russiske militære køretøjer med molotov-cocktails. Og vi har set, hvordan det er lykkedes for de ukrainske styrker at standse russiske militære kolonner. Vi har hele vejen igennem det her været i meget tæt dialog med Ukraine om, hvad de har brug for, og Danmark er klar til at hjælpe. I går sendte vi en række leverancer afsted, 2.000 beskyttelsesveste og 700 førstehjælpspakker og et mobilt hospital. Og i dag er vi i gang med at lukke dansk luftrum for russiske fly. Det gælder også private fly. Vi er også parat til at levere våben, og det er derfor, vi har bedt jer om at komme her nu. Vi har i dag besluttet, at vi vil donere op til 2.700 panserværnsvåben til Ukraine. Det er våben, som ukrainske soldater kan bruge til selvforsvar mod letpanserede køretøjer. Det er et substantielt bidrag, som skal øge chancen og muligheden for, at ukrainske soldater kan slå tilbage. Vi har selvfølgelig inddraget Folketinget i overvejelserne og beslutningen, og jeg vil gerne have lov til at takke for bred opbakning til det her. Det er første gang i nyere tid, at Danmark donerer våben til et land i krig. Derfor er det selvfølgelig også en mere principiel beslutning.